Løjse folkens. Hov, jeg har sgu da webcam på i dag. Sådan der, for fanden. Jeg har flyttet lidt rundt. Vi har flyttet lidt rundt. Så nu er mikrofonen bare mega meget i ansigt. Det skal den heller ikke være. Sådan der. Og så skal vi tilbage i spillet. Steven han er, vi har fundet en ny menneske på serveren. Før der var der kun mig og Nax. Nu er det Flopty. På samme tid er Seguana kommet ind. Stemmerol er kommet ind. Fuck, der er flere. Der var en mere. Flop til at komme ind, selvfølgelig. Steven er kommet ind. Winterpaw er kommet ind. Snedbank er kommet ind. Eller jeg prøver på at få ham ind. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg kan ikke have ham lige nu. Og da Obrex kom ind, der flyttede jeg på den her ø som Obrex, som kan ses her. Kommer der ned. Jeg er ukendt der. Og jeg har simpelthen udforsket lidt, så vi også fik loadet en masse. Så her... Mosen lige gider at lade være med blinkshånd. Her boede jeg før, sammen med Nax. Jeg kan se bygningen, som ligger her. Ligger noget hegn og sådan noget. Jeg tror også bygningen ligger lige der. Og der ligger villagen. Jeg ved ikke, hvor Sequana og... der er jo også kommet ind. En tidligere... Jeg har spillet med på Blocks mange år siden. Det fede er, at den her ø, den er sådan... Det er en magical forest. Der var en meteor, der faldt ned her. Lige der. Og jeg mener, jeg fandt en mere i nærheden også. Wow, der har jeg ikke set den her. Nå. Jeg mener, der lå en mere. Der var den. Og så fløj jeg herned, og så fandt jeg en anden ø her, hvor der er en vulkan lige efter. Lige ved siden af. Og den havde jeg egentlig tænkt mig, at jeg skulle hugge. Så jeg sad på den her ø. Og... og så fandt jeg en ø hernede også. Og nu har Flopty så fået den her ø, som jeg ligger lige af vores, ved siden af vores. Vi er begyndt at bygge majestin. Og Nax bor stadig herovre. Og Flopty mener jeg boede op på et bjerg ved siden af os. Så det må være der han boede. Men, og lige for at vise øen. Bad mode. Man ryger ud af fly mode igen, når man prøver ind. Nu ser jeg, så vi bygget en lille glaskuppel her, sådan et auditorium, eller sådan et auditorium, sådan et observatorium. Og jeg er ikke helt sikker på, at jeg er tilfreds med det hernede endnu. Men indtil videre er jeg faktisk ret tilfreds. Den eneste lille downside er, at her, de her solper her, dem var vi simpelthen nødt til at lave. Og vi ville egentlig godt have haft solperne helt op, men det var næsten umuligt. Vi sad og pillede ved det i en halv time eller en time. Bare sådan, hvordan fanden vi skulle gøre det, fordi det er... fire forskellige blocks her. Tre forskellige blocks, I kan se her. Der er boundary boxen er lidt rundt om. Ellers har vi fået noget gulv på. Her skal vi selvfølgelig have maskinerne. Vi har hoppet direkte fra Sterling Indians. Jeg tror også, de ligger et eller andet sted i de her to strong boxes et eller andet sted. De ligger der. Sterling Generator og min Toronto maskine, som står derovre. Så vi simpelthen hoppet direkte videre til og få så meget... Oh shit. Få så meget... Sådan der. Få så meget uranium, eller ellurium, at vi faktisk kunne bygge sådan en her. Så der er 5 rods ind i, som I kan se her. Fyldte. Og den kører jeg lige nu. Den er slukket. Det er en reactor. Big reactor. Og den har 7,2 millioner EU. Ikke EU. På sig lige nu. Hvis jeg skulle tænde den. Du kan se hurtigt den varmer op her. Og producerer omkring 4.000, når den er jo helt oppe på toppen. Så kom så. Cirka 4.000. Jeg ved faktisk, om den går højere op. Ej, den er tæt på 4.000. Per tick. Altså, AF per tick. Så ret meget. Vi gik fra at få... hvad fik vi til at starte med? Vi fik 80. Nej, 40 til sammen, tror jeg. Og nu har vi så 4.000. Der er en lille smule forskel der, men det er dumt at køre den, når der er fuld energi i den. Fordi det bruger bare det her, og det vil jeg helst ikke have. Der er allerede pumpet 5 signer, som vi så kan pumpe tilbage igen. Men det vil vi ikke gøre. Nå. Og så vil vi bygge sådan en lille væg her, for at vi ikke vi kan gå herind og der er kun derfor, jeg har bygget glasen op her. Vi har ikke glas nok til at fuldføre det. Jeg har allerede brugt omkring 14 stykker kobbelstone på det her.
Og jeg kan bare egentlig bare rende tilbage til Next og hente noget mere, fordi jeg tror ikke, han kommer til at bruge så meget cobblestone. Så det er jeg egentlig i gang med. Så har jeg tænkt, at vi skal have bygget nogle maskiner. Jeg vil gerne have bygget en testværk, så jeg kan sende strømmen rundt og sådan noget. Jeg har bygget et quarry, som I kan se i mit inventory her. Det kan jeg ikke sådan rigtig sætte op endnu, fordi vi ikke har nogen deep dark. Vi plejer at bruge mist craft til at bruge til at lave portals, så jeg har nogle yellow and fluor, som skal opgraderes. Men jeg tænker lidt at bruge deep dark, fordi det virker meget. Der er meget over og nede og sådan noget. Jeg har faktisk lige en pickaxe, vi skal se. Jeg har lavet en pickaxe. Jeg plejer at bruge hammer. Jeg tror også, jeg har en hammer et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Den var ikke der. Det er svært fra starten af. Nå. Med det her, den her pickaxe, den har dammik på. Den har en dammik pin. Hvad hedder det? En toolrod. Den er kobold. Toppen. Så den kan mine det hele. Den har mining speed 18. Hvilket er relativt nice. Den har 3 modifiers remaining. Den har lapis på. Den har redstone. Og den har... den har fortune 3. Så det vil sige, at den er ret nice. Og lava gør, at når jeg tager og fjerner en cobblestone her, for eksempel, jeg er i bad mode, by the way, det skal jeg ikke være. Og jeg viste jer, hvad vi har bygget indtil videre, og bliver i bad mode, for så får jeg også lidt mere liv. Sådan der. Hvis jeg for eksempel fjerner den her cobblestone, så bliver det til sten i stedet for. Det er fucking nice. Lige med cobblestone og sten er det ikke så nice, men det er stærkere med fortune, så det vil sige, at hvis jeg nu finder en jern over et eller andet sted, så får jeg måske 2 eller 3. Det højeste jeg har fået, det er 8 ud af 1 år, så det er jo meget, det er meget bedre. Så det er sådan set det, jeg er i gang med. Så nu skal vi bare bygge en masse maskiner. Altså de her to, det er jo en stackmælder og en alloysmælder, så det vil sige, det er i princippet en induction-smælder og en ovn, og så har jeg en pulverizer her med dobbelt layered kapacitet. Så altså, der er ikke... Skal jeg bare bygge nogle, jeg tror jeg bygger nogle thermal expansion maskiner nu. Så vi kan få lavet det quarry der. Det er jeg egentlig gerne vil op på, at jeg kunne lave batterierne. Fordi lige nu har vi ikke nogen batterier. Og det er i princippet bare, det ikke bare, hvad er den der, den er speciel, er den ikke det? Jo, der skal redstone i en fluid transposer. Så skal vi også nødt til at lave maskinerne. Redstone furnace. Ja, er det ikke bare at gå i gang? Med at lave dem. Kan man opgradere dem. Basic. Reinforced machine frame. Den er den, jeg skal bruge. Jeg kan godt hoppe på reinforced til at starte med. Der var den. Det vil sige... Det er en machine frame hardened. Og noget hardened glass. Eller fused. Og dem har jeg nogle af. Og så er det single door. Hvad fanden er det? Det er... Redstone, sølv og cover. Okay, det er nok ikke lige noget, jeg kan lave nu. Så fuck, vi starter med at lave maskinerne. Bare skal bare bruge en Magma Crucible til at starte med her. Netherbrick. Se, den er farlig. Så er jeg til at være skyld over til next. Holy shit, har jeg fået opgraderet noget her. Han har sgu fået bygget noget, han har fået skiftet noget cobblestone ud her med noget black cobblestone, og han er begyndt at bygge noget hus. Det er så den gamle træffer, han har bygget maskinerne ind i her. Ah, det er smart det her. 2 harvesters og en slot spoiler. Okay, og det giver så strøm til en stirling generator. Eller hvad? Ærligt. Nå, ui. Du har nogle flere, der kommer her. Så har jeg fjernet det gamle hus. Det ser sgu meget nice ud, det her, Nex. Hvad var det, jeg skulle have overfor? Jeg kan ikke huske det. Hjælp ham bare. Hvad fanden var det, jeg skulle have overfor?
skulle hente et eller andet. Jeg har selvfølgelig lånt nogle strongboxes her, eller jeg kommer til at lave en masse. Så jeg bare... So far. Jeg kunne faktisk godt... Nu må jeg selvfølgelig tage den med. Jeg kan ikke huske. Jo, jeg skulle have den nedover. Der. Jeg skal ikke have så meget næks. Hold nu. Sådan der. Og så kan man lige gøre sådan her. Og den her pick, den brænder sig ned og rack. Bum, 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 bum. Og så har jeg 14 dem her, som så bliver til. Nether brick. Og nu skal jeg så tilbage. Det var ikke det, jeg skulle. Det var en creeper, der. Okay. Sådan der. Så ser det rigtig ud, det er forkert vej det her. Og det glæder mig til at vise fra min næste episode også, hvor langt han er nået med det her. Jeg skal stikke vest. Tror jeg nok. Nope, det er heller ikke vest det her. Det der, det er vest. Okay. Så kan jeg også få se vejen herover. Så der er en masse rubber trees. Hernede, der er for eksempel nogle derovre. Der er nogle her, der er noget eerie der, og masse køer og sådan noget. Men ja, jeg snyder lidt, jeg snyder mig lidt fremad, ikke snyder, men sådan snyder mig. Der er noget ulige der, vi skal have fat i også. Fucking masse klæ her, vi skal have fat i, kan jeg godt se. Jeg ved ikke, hvad det der det er. Og det er en skalaktøren. Skalaktorer. Så de her øer, de er sådan lidt mere lala, de er sådan lidt fordi de sådan har noget der under vand her, så og der er ikke så dybt, så det ville være cool nok, men jeg synes bare de er sådan kedelige. Så jeg fløj videre, og så siger Steven, for satan Steven, der er en ø herude, skal du have den? Og så siger han ja, okay, jeg finder en anden ø, siger jeg så, fordi vi skulle bygge sammen til at starte med. Det så skete, det var at han siger, du kan sgu bare godt bygge sammen med mig, så bygger vi os sammen, han vil livestream det her. Så I hørte det først i min video. Steven han vil til at livestream noget Minecraft. Og wow, er vi allerede kun 5 minutter tilbage? Shit. Jeg har ikke fået lavet en skid, andet end vise frem. Fuck. Der er kommet vores lille ø frem. Og så skal vi også lyset. Follow the light. Gå efter lyset. Lige fedt, de her, det er en magical forest. Og de her oak leaves, de ser så fucking nice ud. Og alle mushrooms der også. What? Hvad er det? Hvad er det der? Hvad er du? Det er fordi jeg er i bad for, at jeg ikke kan se det. Det er så fucker lidt op med, hvor man peger henne. Skal vi spørge, jeg står til, hvor jeg faktisk kan stå. Hvad er du? Mana beans. Nice. De hænger sådan rundt på træerne. Sweet. Og så kan vi se, om jeg kommer ned. Halløj. Dig, ikke? Du skal dø. Om så koster mit liv, så skal du satan gav mig det. Boom, bitch. Ha, ha. Got you. Ui, halløj. Sleepy, sleepy.
Please, inden jeg dør. Please. Sådan der. Okay, går tilbage til den her lille crafting station. Så brug en Mac Crucible. Der. Og så brug en Redstone Indie Cell, Redstone Reception Coils, Core Gears og en Machine Frame. Det kan ikke være helt rigtigt, det der. Der var den. Glas, iron og tin. Så vi skal bruge en masse af dem her. Så skal jeg vist lige tage med dem tøj først. Så kan jeg lægge det her i. Sådan der. Allerførst skulle jeg bruge tin gear. Okay, allerførst skal den her fucking opgraderes. Nu gider jeg ikke mere. Hele tiden mister jeg alle ting, jeg har liggende i den. Boom. Sådan der. Okay, jeg skal bruge lidt tin. Det var hvordan der. Det var det ikke. Du har slet ikke noget tin over, eller hvad? Det her flyttede. Og det må jeg sgu ikke gjort. No tin. What? Hvor meget er jeg blind, eller hvad? Ah, jeg tog det med i den form der. Ja, nå. Gud. Det er... Det er også fint nok, så. Så, det var nok. Hvor mange du har vildt tilbage på den her? 154. 153, okay. Gud. Det er fucking smart, det her. Så hvad havde jeg? Jeg havde en stack, så det vil sige 20. Ud af de 20, der fik jeg 49. Nej, 53. Det er dobbelt så meget. Plus 13. Det er sgu meget nice. Nå, jeg skal i hvert fald bruge en af dem her. Det kan man ikke på den måde, for det er ikke sådan, man skal gøre det. Sådan der, tænker jeg. Og så skulle jeg bruge... Mark med Crucible, hvor var du henne? Der var du. To kover. Det ved jeg i hvert fald, jeg har i normal form et eller andet sted. Og dog. Jeg har set det til gengæld. Der. Og. Den burde vi godt kunne lave på den her måde her. Kan vi ikke, fordi det er træ. Altså med sten, før man opgraderer dem. To. Og så skal jeg bruge noget. Jeg tror også, jeg har den nu. Jeg tror også, jeg har den nok til at lave den her. Sweet. Tænd. Bum. To core gears. Hvor fanden lader man? Er dem væk, eller hvad? Ja, der var de. Ups, der er nether bricks. Skal jeg have en reception coil. Nope, not gonna work. Eller bare række tunge over fra sengen af. Jeg skal bruge en reception coil. Jeg kan lige nå. Sweet. Boom. Reception coil. Jeg skal ned i den her recipe. Og så skal jeg bruge en Lesto Indie Cell, som er let. Boom. Det ved jeg faktisk ikke mere. Nu vil jeg have.
Og det der, det var ingvar. Det kan jeg ikke hjælpe. Let. Det tror jeg ikke, jeg har noget af. Graphite iron. Graphite yellowium. Electrophoresis. Ingvar. Medium brass. Iron gold. Nej. Nope, det har jeg sgu ikke noget af. Det er let der. Nå, det må vi vende tilbage til næste episode og fuldføre vores første maskine her. Så vi kommer tilbage i næste episode. Tak fordi I gad med.